I dag vil jeg tale om klimakrisen. Men jeg vil ikke tale om, hvordan klimaet på nuværende tidspunkt bliver ødelagt, og hvad det kommer til at betyde for fremtiden. For vi ved det alle sammen godt. Vi er kendt til den frygtelige situation, som verden står i dag i lang tid. Og mange af os kender selv konsekvenserne ned til detaljerne. Nej. I dag vil jeg tale om, hvorfor der ikke bliver taget de nødvendige ændringer, der skal til for at løse klimakrisen. Jeg vil tale om, hvorfor klimakrisen kræver, at vi må bryde dette handlingslammede systems rammer. Klimakonferencerne har fra starten af været et sted, hvor firmaer kommer med løsninger, som politikerne ivrigt og ukritisk tager for gode varer. Løsninger, som lyder flotte, men kun bibeholder status quo. En status quo, som videnskaben advarer om, sender os direkte i retning mod klimakatastrofe. Det er denne status quo, de vil gøre alt for at beholde. Selv lyve. Det er ikke blot noget, jeg siger, men selv FN's generalsekretær, som på ingen måde er socialist, men som er en af systemets egne repræsentanter, sagde for nylig, og jeg citerer: "Nogle regeringer og virksomhedsledere siger en ting, men gør en anden. Kort sagt, lyver de." Denne udtalelse sammen med den nyligt udgivede IPCC klimarapport bekræfter det, som mange klimaaktivister og socialister har sagt i lang tid. At klimakonferencer og klimalove har vist sig at være nyttesløse i kampen mod klimaforandringerne. Jeg tror, vi alle har hørt, at mennesker er skyld i klimaforandringerne. Og det passer. Men til denne udtalelse kunne man have lyst til at spørge, hvilke mennesker? Er det mig? Er det dig? For denne oversimplificerede sætning ligger skjult på en langt grimmere sandhed. Nemlig, at den klasse af mennesker, der er skyld i klimaforandringerne, ikke er ligesom dig og mig. Den klasse består af et lille mindretal. Det er kapitalejerne, vor tids herskende klasse. Kapitalismens repræsentanter. Og deres interesser er ikke de samme som vores. For kapitalismen ser ikke menneskeliv, etik eller klima. Den ser kun profit. Kul er profitabelt, olie er profitabelt, og gas er profitabelt. Og på trods af hvad vi tit hører, kan vindmøller og solceller desværre ikke slå disse profitretter. For en kapitalist er valget altså åbenlyst. Det er derfor, vi har set de årlige investeringer i grøn energi falde siden 2014. Falde? Der er altså ikke meget profit at hente i omstilling af verdens produktionsmidler til den bæredygtige produktion. Men vi har faktisk allerede teknologien, videnskaben og produktionskapaciteten, der er nødvendig for at løse klimakrisen. Klimakrisen kan kun løses med fundamentale ændringer i store dele af verdens industri- og energiproduktion. Det kræver international planlægning. Men man kan ikke planlægge, hvad man ikke kontrollerer. Og man kan ikke kontrollere, hvad man ikke ejer. Desuden er det nødvendigt at koordinere den grønne omstilling på tværs af landegrænser. Men det er umuligt at planlægge en omstilling i en verden opdelt i nationalstater. Nationalstater, der alle skal pleje hver deres egen kapitalistklasses interesser. Kort sagt er det selve kapitalismens essens, den private ejendomsret og nationalstaten, der modsætter sig de nødvendige tiltag, der skal til for at redde verden fra klimakatastrofen. Det er denne essens, som klimakonferencerne og klimalovene ikke tør røre ved. Det er derfor, de er dømt til at fejle. Og de må lyve for at gemme deres handlingslammelse. Venstrefløjen har i dag stadig illusioner til denne slags lappeløsninger. Eksempelvis kæmper mange venstrefløjspartier for en høj og ensartet CO2-afgift. Men dette bygger på den naive idé om, at kapitalister frivilligt vil afgive profitter for at kunne betale en afgift. I virkeligheden vil prisen blive lagt over på arbejderklassens skuldre. I mangel på evne til at tænke uden for systemets rammer, ender Enhedslisten altså med at støtte op om samme politik som liberale tænketank CEPOS og Dansk Industri. Er det virkelig de bedste løsninger, vi har på venstrefløjen at tilbyde? En komplet underminering af arbejderklassens hårdt tjente løn? Nej! Vi må se igennem løgnene. Vi må overtage de mest udledende virksomheder og underlægge dem demokratisk kontrol.
Kun sådan kan vi planlægge produktionen og fuldføre den grønne omstilling. Vi må gøre op med det gamle system. Vi må kæmpe for en økonomi, der tjener menneskehedens behov, i stedet for at være blinde slaver af markedet og profitmotivet. Vi må kæmpe for en socialistisk revolution. Yeah!